det, at vi har fået den unge elitepris, det har ligesom... Jeg synes, der er to vigtige ting at hente fra det. Den ene ting, den handler egentlig mere om at lave selve ansøgningen. Og den anden handler om at ligesom få... Ja, at lægge planen, ikke? Ja, altså den ene, der er ligesom at lægge planen, sætte sig ned, blive bevidst omkring, hvad det er, man gerne vil. Lære at lægge et budget, snakke om, hvad der er realistisk og urealistisk, det som jeg også snakker om. Ja. Og når man så, hvis man så får pengene, så er det jo bare fantastisk, fordi så har man ligesom lagt hele planen, og så skal man bare ligesom, så har man penge til at udføre den. Og det er jo helt fantastisk. Jamen hele arbejdet med karriereplanen på det tidspunkt, hvor vi var for et år siden, eller et andet år siden, da vi begyndte at skrive den, var, at den tvang os til at reflektere over, hvad det egentlig var, vi ville på længere sigt, og tvang os til at sætte os sammen og diskutere, hvad det var, det her band skulle blive til, og hvordan vi skulle nå derhen. Når man bliver tvunget til at gøre ting, og finde ud af, hvad er det, der er realistisk og urealistisk, og ligesom nå det første punkt først, og så gør det punkt, vi kommer videre til næste stadie, og så ligesom i karriereplanen få skrevet det ind, så det... Og så vælge ud i alle de drømme, man har. Ikke? Ja, ja. Vi vil gerne det hele, men lad os starte med det her. At da vi så skulle skrive karriereplanen, eller da vi gik i gang med, vi skulle lave vores plan for, hvor vi ville hen, så valgte vi ligesom at dele den op i to. Vi havde en plan A og en plan B, sådan så at det kunne gå enten majorvejen med pladeskaber eller indievejen. Og det var to vidt forskellige måder ligesom at lægge budget og lægge hele planen på, hvordan vi ligesom skulle argumentere for, hvad vi gerne ville med vores musik. En af de ting, som var rigtig udfordrende ved at skrive ansøgningen, det var at arbejde med så langvarige eller så lange budgetter på sådan de her 1- og 2-årige budgetter. Fordi at det er ikke noget, vi nogensinde har gjort før, nogen af os. Vi valgte en rådgiver for vores bookingbureau, Scandinavian, som også nu er endt med at fungere som vores danske manager. Og vi valgte det Scandinavian, fordi de har internationale erfaringer og ligesom kontakter. Og han har så hjulpet os med at skaffe vores engelske manager, som nu fungerer i resten af verden. Så vi ligesom brugte den første del af puljen til at bevise, at vi kan noget selv, for at overbevise nogen, der kan noget mere end vi kan, ja. Til at de skal arbejde med os. Og det er også, det hele samler sig op, fordi at alt det, vi så har lavet i efteråret, det har så også gjort Supervision for eksempel mere interesseret. Ja. Så de ligesom ser, okay, her er et band, der rent faktisk har gjort noget på egen hånd, og de har en masse initiativer, og de kan føre dem ud i livet med hjælp fra statsstøtte. men ikke desto mindre, så kan vi ligesom bevise over for nogle folk, at vi har noget handlekraft. Og det tænker de, fedt, dem vil vi gerne arbejde med. Lige nu arbejder vi på en EP, som vi vil give gratis væk. Og den arbejder vi på sammen med det management, som vi har fået. Både vores manager i Danmark, som hedder Morten, og så Supervision Management, som sidder i England, som er mere internationalt, eller som har et internationalt område. Og det er ligesom det første projekt, vi laver sammen, ja, med dem. Og det er ligesom vores start på alt det, der skete det sidste halvandet år, med de penge, vi har fået fra nogle elite, og alt, hvad vi ligesom har været igennem. Nu konkret det her projekt EP'en, som skal udgives. Grunden til, en af grundene til, hvis man skal være strategisk omkring, hvorfor vi laver en EP sammen og bruger management i udlandet, så er det fordi, at de kan være med til at skabe interesse til et major pladselskab, eller et stort indie, eller mange små indie labels, hvilket er vores sidste mål i karriereplanen, eller det største mål, at få pladen udgivet i mere end bare Danmark, altså i hele Europa, eller i, nu kan jeg ikke huske konkret, hvad det er for nogle lande, vi har. Hele Europa. 3 meter territorium. Ja. Det er det helt konkrete, vi gerne vil nå, og det tror jeg godt, vi kan med den her EP, hvis vi arbejder hårdt på det, og med den hjælp, vi får med de her. Ja, det bliver så ikke EP'en, det bliver så tredje plade. Ja, det bliver så tredje plade, men EP'en er med til at skabe grundlag for, at det kan ske i fremtiden. Ja.